Den var faktisk lidt state of the art, selvom den har ret vildt design, så synes jeg faktisk stadigvæk, det holder, hvis man tænker på det er 20 år gammel. Derudover så havde vi allerede der for 20 år siden, når du startede den her, så kunne du styre din blæserhastighed, du kunne styre støjniveauet. Der var et LED-display. Det er noget, der egentlig først er kommet her igennem de sidste 10 år, vil jeg sige, at man kan styre støjniveau, man kan styre blæserhastigheder osv. Men alt det havde vi på den her VapoChill.